på vej ind. Et sekund, nu, vi er på vej ind, ja. Det er tredje i ryggen. Og det er sidste med den her sniper, altså sådan tvang. Tvang. Det er tvang. Ej, det er simpelthen lige for at opgradere mine sniper skills. Det tænker jeg, det havde brug for. Det ville være rart. Så jo bedre du er, jo bedre en fornøjelse vil I forhåbentlig få af det. Så har jeg simpelthen optaget 1,5 time. Selvom der kun, når jeg mangler lige at optage den her. Fordi jeg kigger lige over, der gik, og går ud, kun gået en time, så tænker jeg, fuck! What? What? Nu skal vi tænke, nå ja, jeg skal lige optage den her. Åh, så fuck jeg ikke. Jeg skal lige starte den. Boom. What? Jeg tror bare, jeg sidder her. Her er det fundet ud af, at jeg sidder godt. Måske så er det bedre herhen. Ej, jeg vil lige have skiftet, og så bare boldflækket ham. Fordi alle ved jo, at jeg er en boldflækker. Ja. Nå, skal voldflykkes herinde, hallo. Det er det derovre. Nej. De stod der. Perfekt. What the fuck? Nå, han har set mig. Fair nok. Fuck! Jeg skal op igen. Op igen. Fast. Fuck yeah! One shot kill. One shot kill, det går altså godt, det gør. Så sådan er det fint.
Fuck, mand. Det skete der sidst. Lige nu har vi byttet sider, eller hvad? Ja, det har vi. Næh, så skal jeg lige op og have ham der. Den tart. Den titart. Friendly SATCOM active. Whoa. Det var aldrig lollerflækkeren. Ej, ja, jeg skal nok med mig bruge alt det der. Ja, det som de... Se, de store siger. Fint. Fuck. Ja, godt. Jeg synes i hvert fald, det går bedre. Så jeg ved. What? Jeg troede, jeg var 100 på, at han var død, mand. Fucking assist, mand. Op i røven. Helt op, så er det fucking killer i numsen. Ja, lad os prøve at se, om jeg også kom derop. Det kan jeg ikke finde ud af, tror jeg ikke. Noget her. Fuck, hvor nice. Det sidste. Okay, slap af. Stop aiming at our fucking rocket launch, you mean? Ja, vi vandt igen, man! Fuck! Nu går det godt! Så godt var jeg ikke sagt til en tidligere. Næppen at gude. Good work, team! Den 9-4, fin. Fået højst assist. Det kan bare ikke en skid, mand. Wow. Mange squad points, 25. Ja, 25. Vi skal op og have 30. Så kan få den her, jo, ikke fordi vi har brug. Jo, måske har vi brug for den. Jeg ved det ikke. Skal vi have en til sniperklasse? Slag med sniperklasse. Undskyld. Det kæler bare lidt i halsen. Det kæler lidt i halsen. Fuck, min stemme. Det kæler lidt i halsen. Jeg ved ikke, hvad der går galt med min stemme lige nu. Åh, det går ind i halsen og snakke så, mand. Gøj. Nice. Her er det. Der skulle jeg da lige gaup. Gaup. Klip du i lade som ingenting? Nej. Fordi, I kan have det hele. Simpelthen. Kan have det hele. Sniper! Tænk lige over, om der er nogen af dem her, jeg sidder og spiller med, som sidder og optager os, ligesom jeg gør. Og jeg tror det ikke. Det var meget sjovt. Is there anybody here that's recording?
Det er ren skam. BAD! Fuck man! Ej! Undskyld, jeg rummer, men... Fuck, hvor er det noget lort, det der er. Skal jeg fucking nok... Blev nakket der, mand. Fucking hund. Hund, ja, hund var der. For helvede. Der er en derovre, der er en derovre. Jeg ved ikke, om jeg så, men det kan være, ej. Fuck af, man. Det var dig, der så snipede der, var det ikke? Boom, headshot. For helvede, man. Hvad fanden er det? Fuck! Hvad er sagt? Der er nogen her, der kan huske den der danske serie, som hedder Mille. Så er jeg sangen på hjernen. Altså, hvis I vil vide det. Hvis ikke vi så luk fucking ørerne, mand. Jeg kan brage. Ja. Jeg kan bare ikke, mand. Fuck. Fuck, min ven. Du konge. Ham der med hætten der. Ej, jeg er så meget fået sidst på ham. Hvis jeg været det hurtigere. Bum. Det går ikke så godt lige nu. Der sidder nogen over i pinke bygning. Så jeg kan vel. Jo. We're in the lead. Der er i hvert fald en. Lige nu der sidder jeg og kigger bare lige. Så ved det. Bum bum. Kan du tror jeg bare tag herover, tag vagten. Men ej mand. Fuck okay. Enemy satcom spotted. Din fucking pinky panda. Fuck.
bastard. Fuck. Den der, ham der fucking hunden, mand. Come back. Det var nok her. Fuck, man. Jeg føler, jeg sidder og blæser ind i mikrofonen, hvis jeg har gjort det. Nu i sjov, undskyld. Boom. Var der en der? Nej, det var teammatiker. Løb! Hvad sik? Fuck, man! Well, rush er vi ikke bare. Fuck. Jeg er alligevel ikke så god som jeg troede, mand. Fuck yeah. Payback. For all the money. Jeg havde lige set ham, mand. Fuck! Nej! Oh shit, jeg kunne ikke finde ud af, hvad var. Nej, nej, nej. Come on, come on, come on. Ah, fuck det. Mission failed. This won't happen again. Ej. Ej, de sniper. Kan du få sådan en sigt af sniper? Åbenbart. Det gik ikke godt. Ikke særlig godt, nej. Okay, der, jeg havde den samme skud som den anden, undtagen. Bortset fra. Nej, jeg havde næsten den samme, fordi han er lige på det sidste mere end mig. Min fuck er sidst op i røven. Sidst på game. Før i dag. Ej, vi skulle have haft sne, mand. Nå, okay, den er måske lidt mere sniper. Vi skal finde ud af det. Det kommer lige an på, hvor vi skal starte henne. Jeg vil helst... Ej. Det her, det bliver sådan, rende rundt, sæt dig, snipe, dunk, videre. Fordi jeg skal ikke stå deroppe og snipe. Jeg vil godt gå derop, snipe, så gå væk igen, men altså... Jeg gider ikke blive stående op. Jeg kan være, der er sikkert nogen, der er fucking skrabet til det, men jeg synes bare, altså, du kan komme to steder fra, du... Når du står derude, så har du kæmpe område, du kan blive set fra. Uha. Så dine muligheder er ikke særlig gode. Men ja, den her video, fordi jeg skal noget, det er faktisk spise. Og ja, det bliver... Han bliver hurtigt sluttet af, fordi jeg ikke kan fortælle jer, at der er nogen, der er sådan, gerne vil bruge mig lige nu. Og det kan godt være, at jeg tænker, hvorfor går du så ikke derhøjere ud? Altså, du kunne bare også slutte videoen. Nej! Nu er jeg. Så jeg har det sådan. Min familie og venner og alt det der, de må respektere, når jeg optager, så optager. Sådan er det bare, altså. Jeg vil...
gerne give, altså, ja, noget godt. Man! Det er lort det der, fuck det er lort, det er lort, det er lort. Boom. Ja. Siger I så. Den er den vej lidt skeptisk over. Tænkt, okay. I use a map to... Nej, jeg troede ikke for. Det kunne jeg så ikke. Så synes det var meget sejt det der med at lige komme gående og bare boom. Boom. Og mest fordi jeg så ham der. Jeg troede vi var en fjende. Han er spawnet lige ved siden af fjenden. PlayStation bare tænker, fuck dig. Headshot. Altså lige nu, der sidder jeg sådan og tænker, sikkert her lidt fra skoledagen i dag. Fordi det er faktisk noget, jeg ville have sagt i første, men tænker, nu venter jeg sgu. What the fuck? 100 på vejen. Ja. Det er fordi, at i dag op i skolen, så mig og min kammerat, eller mig og mine kammerater, eller det var nu mere dem. Ja, jeg skal kalde dem bare for dem. De sad og kiggede på noget Counter-Strike Go Global. Altså verdens bedste sniper. Fuck, det er jo lort det der, jeg går ikke engang i dækken eller noget. Ej. Og så han sidder med sådan en, det er endnu mere lort. Ham skal lige op og nak. Men ja, vi står for superværende det bedste sniper, og de snakker alt muligt om, at når han skyder, så tager han hånden lidt opad og sådan noget lort. Og nej, ikke fordi jeg så prøver at gøre det herinde, men... Altså... Fordi I sagde... Fordi jeg tænkte, altså, det er jo bare held, og så han rammer sådan. Det er, altså... Fuck, okay, det er måske lidt dumt. Men ja, ikke fordi jeg sidder og sammenligner med ham. Men jeg synes bare, så sådan lidt tænker over det. Fuck, man. Friendly SATCOM active. Fuck. Ey. For satans. For helvede.
Den der chopper der. Så, det er godt, den er nede nu. Kraftedeme ikke smager. Jeg skal kraftedeme ikke nyde noget. Så er det. Satans. Der er to der. Hvad sker der? Det lagger. Det man kunne se, men det laggede lige ekstremt. Er du bedst? Hvorfor ligger du der og triller rundt, min lille ven? Friendly SATCOM active. Ej, det kunne altså godt, hvis vi lige var kommet ud over. Men ja, det kører. Det går faktisk rigtig godt, synes jeg, i forhold til hvad jeg havde forventet. Fordi jeg tænkte sådan, okay, det bliver sikkert mega sjovt at se med sniper. Så det skulle altså, det er gået bedre end forventet. Fuck. Var det lige ja. Oh my god, mand! Nå, tak den gang. Ses næste gang. Som sagt, hurtig slutning. Hey. Yes. Yes. It's good.